Velkommen til dig, der har valgt at klikke ind på den her video, som er en introduktion til kurset Yoga, Chakra og Meditation. Det hele, som det dybest set handler om, det er din væren. Det handler om at finde dig til rette i det, som du allerede er. Og til det formål, så vil vi bruge yogaen og bruge viden om chakraerne, kroppens energisystem og meditationer på chakraerne, som veje ind i dybere lag af væren. Fordi det er det i virkeligheden handler om. Hvis man kan en hel masse yoga-teknikker og avancerede meditationer, men man egentlig ikke dybest set connecter med det, man er, så er det lidt spild af liv. Så på det her kursus, der vil vi lægge vægten på det, der betyder allermest igennem det hele. Og det er ligesom, når man er i en yogastilling, når du befinder dig i en yogastilling og virkelig at mærke ind i den, fejre det øjeblik, hvor du er i yogaen, i stedet for at lade det blive et middel til at nå et mål på et andet tidspunkt. Så selvom vi vil beskæftige os med teknikker og øvelser, så er det hele tiden med det for øje, som er det vigtigste. Og der vil være teknikker på kurset, og de teknikker, vi vil lave og øvelser, dem får du med dig hjem i et kompendie. Du vil også få nogle guidede chakra-meditationer med hjem, og et helt DVD-kursus som sådan en ekstra gave af en af mine tantriske yogalærer, som jeg mødte i Indien tilbage i 2010, hvor jeg første gang stødte på den her tantriske yogapraksis. Det får du med dig hjem fra kurset. Og du vil også lære at forstå, hvad et chakra egentlig er for noget. Hvor de sidder henne i kroppen. Altså, og hvad for nogle dimensioner, der er forbundet til hvert chakra. At hvert chakra har jo en fysisk placering, altså et sted på kroppen, det sidder, men også nogle mere subtile dimensioner, som man kan lære at komme i kontakt med, når man mediterer på det, når man tager det med ind i yogastillingerne. Så kurset er både relevant for dig, der bare er nysgerrig på at få den her praksis med ind i dit eget liv, men også dig, der underviser i yoga, og godt kunne tænke dig at få noget mere viden om chakraerne og meditation, hvordan du får det med ind i den yogapraksis, du har i forvejen. Vi vil også snakke om tantrisk yoga-praksis. Tantra har jo en meget rummelig karakter over sig, som også inkluderer at forholde sig til sin seksualitet. Så vi vil også kigge på, hvordan man sublimerer sin seksuelle energi op igennem chakrasystemet. Og giver plads til en dybere seksualitet. Så på kurset, så vil det veksle mellem, at vi laver individuelle yogaøvelser og meditationer på chakraerne, men vi vil også lave parøvelser, gruppeøvelser,
og veksle lidt mellem det dynamiske og det teoretiske og udveksle omkring det hele. Så det vil være en afvekslende form. Så tak fordi du kiggede med på den her lille introduktion. Nedenunder videoen så kan du læse mere om datoer og tilmelding osv. Og vi holder også nogle introduktionsaftener, hvor du kan komme og få en lille smagsprøve på det, som vi vil beskæftige os med på kurset. Tak fordi du kiggede med.